når underbevidstheden får lov til at guide dig igennem, så bliver det også nemmere både for egoet og for vores hoved og ja, og ligesom kunne følge med. Det værste er, når vi prøver at syre noget, eller forhale eller forhaste noget, forhindre noget. Det bedste er, når underbevidstheden arbejder, så er det der, magien opstår, også ud for vores ønsker og drømme. Og hvor retfærdighed, sandfærdighed, kærlighed og sandhed vil opstå, og det vil gælde for alle mennesker.